Altså, Anders Gisselmann, du lever jo nærmest af at få folk til at indrømme noget pinligt som foredragsrådgiver. Er det sådan, jeg skal forstå det? Det må du gerne. Og den pinlige episode, det bedste eksempel, det er Katrine Aspers her fra Norge. Hun er den, der har gjort det mest pinlige, siden du tog hende med i dag i programmet. Ja, det kan jeg desværre ikke tage noget ansvar for, det hun har gjort der. Nej, det er rigtigt. Men du vil stadig gerne fortælle om det. Ja, det er jeg bjuder på. Du bjuder på? Ja. Og du er den der meget kontrollerende finanskvinde i Norge, ikke? Ja, det var mit forrige liv. Okay. Og så glæder vi os til at høre, hvad det nye liv er. Men altså, er det ikke bedst, at vi siger til seerne, at de må se med her på DK4 i Dinas talkshow? Giv lige en hånd.